Det sværeste i forhold til kollaborative robotter, det vil jeg sige, det er egentlig at finde den rigtige applikation. Fordi det er nemt nok at tage en traditionel automationsopgave og putte en kollaborativ robot ind. Men det er vigtigt, at vi bruger teknologien det rigtige sted. Så det vil sige, at vi skal finde den niche, hvor den kollaborative robot den passer ind. Og det kan være lidt svært, netop fordi man skal tænke anderledes, og fordi det typisk er lidt langsommere og lidt dyrere end traditionelle robotter. På Svelius har vi lige nu omkring 13 kollaborative robotter, fordelt på cirka 6 lande. I Danmark der har vi 2, en i Skjern, hvor vi står i dag, og en i Østbirk. De første blev købt for næsten 10 år siden. Og der kan vi se fælles for dem, det er, at de alle sammen på en eller anden måde er bag ved hegn eller buer. Og der kan man måske argumentere for, at vi ikke har brugt dem i forhold til den niche, hvor de rent faktisk passer ind. Det vi prøver at gøre anderledes nu, det er at gå ind i applikationen, analysere den lidt mere grundigt i forhold til sikkerhed, kompleksitet, i forhold til hvor kollaborative er løsningerne, og så finde de rigtige applikationer, der passer. Og det er selvfølgelig en stor analyse, men det er også noget, der giver noget igen, fordi lige pludselig så kan vi begynde at forudsige, hvad er det for nogle krav, der er lige nu, og hvad er det, der kan komme i fremtiden. Når vi kigger på kollaborative robotter, så typisk så kigger vi på vores applikationer, alt efter om det er kollaborative applikationer, det vil sige, at der er mennesker, der skal interagere med dem, men også omkring, hvor farlige er de her applikationer, for sikkerhed det er ekstremt vigtigt. Så det vil sige, hvis vi håndterer skarpe værktøjer, hvis vi på en eller anden måde håndterer skarpe emner, eller hvis vi arbejder i øjenhøjde for eksempel, så er det, vi skal begynde at tænke os om, er det virkelig en applikation, som vi skal få en kollaborativ robot til at løse. Og det er typisk de parametre, vi begynder at kigge på. Jeg tror, et af de vigtigste råd, man skal give i forhold til kollaborative robotter, det er at gå ud og afsøge, hvad andre folk har gjort inden for de områder, hvor man selv arbejder. Så det vil sige, hvis man arbejder med elektronikproduktion, så prøv at gå ud og se, om der er andre, der har lavet noget inden for elektronikproduktion. Hvis man arbejder inden for træområdet, så find ud af, om der er andre, der har gjort det. Fordi typisk så er det applikationen, man fejler på. Så det vil sige, kan man rent faktisk finde den rigtige applikation til en kollaborativ robot i det produktionsmiljø, som man selv har. Det kan være svært.